Hvad synes du om demokrati? Det er rigtig kedeligt. Ja, det er rigtig kedeligt. Gør en gang op i det. Hvad er din mening om valg? Om valg? Ja. Altså, jeg synes, det er dårligt, at... Jeg synes, det er godt, at folk bestemmer, men jeg synes, det er dårligt, at folk under 18 ikke må bestemme. Mm-hmm. Det kunne godt være sådan et børnevalg.